Hej og velkommen til Simple One. Jeg har her et 18-tommer Effects Crash. Dejligt praktisk med de her huller, det har, når man skal have fat i det. 18-tommer Ultimate Chain fra Anatolian. Poleret, ret hamret bækken. Og et bækken på i det her tilfælde 1409 gram med serienummer, der hedder A54293. Det føles relativt tungt, synes jeg. Og har en dejlig skramlet og egentlig også form for distinkt lyd, synes jeg. Lad os lige prøve at dårligt lytte på det. Jeg laver lige en fingertest. Ja, der synes jeg, det er lidt for tungt til det. Men trumstik. Det er meget sjovt, for den her type bæk, der er det tit sådan en meget glasluftig fornemmelse. Det er som om det her bækken, det har lidt mere substans og lidt mere tykkelse, og det giver det sådan lidt mere pladet lyd. Og det kunne man godt lige få en lidt til at tænke var noget negativt, men jeg synes faktisk i det her tilfælde, at det lyder også fedt. Altså forstået på den måde, at selvom det ikke sådan vold crasher det her bækken, når man ikke slår så hårdt, så har det stadigvæk en fed karakter. Så kan man jo selvfølgelig vappe til det. Og så kommer vi over det her smadrede butiksvindue-glaslyd. Du kan købe præcis det her FX Crash på Simple One. Her ruller lige en demo af det.